så er I tilbage til en god lang preseason. Er det ikke meget dejligt som træner at have sådan en lang opstart med sit hold? Jo, det er det faktisk. Jeg kan egentlig meget godt lide de her perioder, fordi vi kan få trænet rigtig meget. Og specielt når vi kommer fra et efterår, hvor vi fik trænet ret lidt på grund af mange kampe, så er det egentlig rart at få en periode nu, hvor vi kan arbejde intensivt med spillerne, både den fysiske del, men også de taktiske ting og de individuelle ting. Så det er rart at have en periode med rigtig mange træninger. I har brugt de første par dage her på fysiske test. Hvem har ligesom nailet de test? Altså, hvem har toppet dem? Det kan jeg faktisk dårligt huske. Jeg har lige siddet og kigget resultaterne igennem, men der er egentlig flere gode præstationer. Vi kan også se, at nogle af dem, som der er jo et par af spillerne, eller 3-4 spillere, der har haft corona i juleferien, og de er faktisk lidt mærket af det. Ikke at de har sådan været svage test, men de har måske ligget lidt under det, vi sådan lige troede. Så dem skal vi selvfølgelig være lidt opmærksom på. Så det er vel, men jeg kan ikke lige huske, hvem der lige slog ud på løbetesten. Det plejer at være Frandrup, der vinder de der. Ja, han er så faktisk en af dem, der har haft en lille smule corona i ferien, så det gjorde han ikke, men det var nok ikke nogen dårlig test, det var en udmærket test. Og kan du også lidt klogere på sådan den her preseason, hvilke faser kommer I til at gå igennem? Ja, men altså jeg vil sige, der er jo primært en fase her i de første 2 uger, hvor der er træning stort set 2 gange om dagen, hver eneste dag, hvor vi løber en del, både sådan lidt længere løb, men også lidt mere intervallagtige løb, og så er der et eftermiddagspas, hvor vi arbejder med bold, og der vil vi jo primært have fokus på igen at få bevæget os og få de meter i benene, som vi skal. Så kommer der den sidste uge op til træningslejren, som bliver en lidt anderledes uge, også med 2 træningskampe, hvor vi begynder at arbejde en lille smule mere holdtaktisk i de ting, som vi gerne vil have forbedret. Og så derefter kommer der jo så 12 dage af det, eller 11 dage af det, i Portugal, hvor vi skal spille 3 kampe mod 3 gode modstandere, men hvor vi også får mulighed for at arbejde lidt mere detaljeret med nogle ting, både sådan at vi skærper individuelt deres kompetencer, spillerne, men også stadigvæk arbejder lidt med det taktiske. Og så skal vi stå klar. Hvad kommer sådan de taktiske overskrifter til at være for jer i den her preseason? Altså, hvad er det for nogle områder, I gerne vil bygge på, for eksempel? Ja, altså der er flere ting, vi har kigget lidt på, hvordan vi har scoret vores mål, og hvordan at modstanderne har scoret mål, og hvordan vi har indkasseret chancer imod, og hvordan vi har skabt chancer. Og der er sådan lidt i forhold til egentlig, altså faktisk lidt vores presspil. Vi vil gerne have et aggressivt udtryk, og det synes vi ikke altid, vi fik på den rigtige måde i efteråret, selvom der også var gode momenter, så vi kommer til at arbejde lidt med det kollektive presudtryk. Og så kommer vi jo til, og det er sådan set en gammel traver, men så kommer vi jo til også at skulle arbejde med, hvordan vi bliver endnu dygtigere til at skabe chancer. Primært noget med vores løb i feltet, hvordan får vi flere spillere ind i feltet. Vi synes egentlig, at vores første faser i spillet er okay, men der er lidt større problemer, når vi kommer op på den sidste tredjedel, og det ikke lige kan være en omstilling, hvor vi kan udnytte vores fart. Det er nogle af tingene, men det er også vigtigt, synes jeg, at sige, at det der med, at man siger, hvad er det, vi skal træne? Altså, vi skal selvfølgelig prøve at blive dygtigere til nogle ting, vi ikke er så dygtige til, men for mig er det lige så vigtigt at arbejde med de ting, vi er dygtige til, og sørge for at udbygge dem, fordi det er på vores spidskompetencer, vi vinder fodboldkampen. Og det er jo en snak, vi har haft før, det her, Niels, med systemer og så videre, men er det også stadigvæk et fokuspunkt, det her med fleksibiliteten i forhold til, det kunne være 3-4-3, det kunne være 4-3-3, også i forhold til de træningskampe, I kommer til at spille? Ja, det bliver det. Altså, jeg er jo ikke, hvad hedder sådan noget, systemreligiøs. Altså, jeg siger ikke, at vi skal spille et bestemt system. Jeg synes, det er en fordel, at vi kan være fleksible omkring det, også fordi det stiller modstanderne i nogle udfordringer, som de måske ikke lige har forberedt sig på, eller som de ikke er vant til. Det er også en måde at tage et greb om en kamp og prøve at ændre en kamps udtryk. Så for mig er det altid et spørgsmål om at kigge på de spillere, vi har, og så sige, hvordan kan vi bedst muligt få dem til at præstere på deres bedst mulige niveau. Og så nogle gange, så vil det være med 3 stopper, og nogle gange kan det være, at det kun er 2 stopper, nogle gange er det med 2 angriber, nogle gange er det med 3 angriber. Det kommer til at variere. Jeg tror dog stadigvæk, at vi vil have et grundsystem, som vi vil spille de fleste minutter med. Og hvad det bliver, kan jeg egentlig ikke løfte sløret for, fordi det afhænger også lidt af, hvad der sker med truppen osv., men der skal kunne være fleksibilitet i det, vi gør. Ja, nu nævner du selv lige det her transfervindue, som jo selvfølgelig kan
være lidt en game changer i forhold til nogle ting. Hvad er et godt transfervindue for dig her i januar? Det er et relativt stille vindue, hvor der ikke sker alt for meget. Og hvor man kan sige, at jeg har ikke et stort behov for, at vi henter en masse spillere ind. Det, der kunne måske være fint, også set fra nogle spillers synspunkt, det var, at vi fik måske tyndet en lille smule ud, i den forstand, at der er nogle spillere, som får i hvert fald har fået lidt spilletid, hvis man kan sige det sådan. Og det kan være en fordel for dem at komme ud og få noget mere spilletid. Det er egentlig sådan det primære ønske, jeg har. Er de her stadigvæk, så er det fint, så har vi en stor og bred trup, og det kan også være en fordel. Men jeg har ikke det store behov for, at der kommer en masse spillere ind. Hvad med i forhold til, det er jo også en lang opstart, hvor der måske kunne være nogle masterclass-spillere, som skulle ind og snuse lidt til noget seniorbold. Hvad gør I af overvejelser omkring det? Jamen det gør vi også overvejelser om, bestemt, og jeg tror også, vi kommer til at hive nogen op nu herinde så længe. Nu har vi lige været igennem de her test i dag, og så for næste uge, så starter vi jo op sådan lidt mere kontinueret med at træne. Og der tror jeg da bestemt, der kunne være nogen, der kunne komme med der. Der er jo også nogen, der skal være med på vores træningslejre. Vi har relativt mange dygtige spillere i masterclass, både på vores U19-hold, men faktisk også på vores U17-hold. Og det kunne også sagtens være nogle U17-spillere, som skal være med indimellem, fordi det er sådan set ikke et sekund for tidligt, fordi det er jo altså de bedste klubber rundt omkring i Europa, de giver jo debut til deres bedste spillere, når de er 17 eller 18 år, nogen måske endnu tidligere. Så derfor kan det også være nogen der er dygtige nok til at prøve at være lidt med, og så ved man aldrig, hvad der sker. Nogen griber lige pludselig chancen, man ikke havde regnet med, og så spiller man lige pludselig Superliga-fodbold. Ved I nu, hvem der skal med på træningslejren? Nej, det gør vi ikke endeligt endnu, fordi det afhænger også lige lidt af, hvordan den næste 8-10 dage forløber. Både i forhold til coronasituationen, men også ind og ud i forhold til truppen. Så det ved vi ikke endnu, men vi ved, at der er nogen, der bliver inviteret med, men de er ikke blevet inviteret med endnu, fordi vi har ikke lige besluttet, hvem det skal være. Og det er selvfølgelig også noget, vi gør i samarbejde med trænerne og folkene over i masterclass og drøfter, hvem der vil være bedst egnet til det. Mm. Og så lige her til sidst. Hvad lærte du af den her efterårssæson, hvor vi jo startede så skidt og sluttede så godt, altså, som vi kan bruge til den her forårssæson, der kommer nu? Meget filosofisk spørgsmål. Ja, det er det. Altså, hvad fanden lærte jeg? Altså, jeg lærte noget, som vi ikke nødvendigvis kan bruge i foråret, nemlig at det behøver ikke være en ulempe at spille en masse kampe. Altså, vi behøver ikke være bange for at skulle ud og spille Europa, heller ikke i næste sæson, fordi det kan vi altså godt klare. Når vi har den fysiske form, vi har, vores spillere har, når vi har den trupstørrelse, vi har. Så lærte jeg i hvert fald en ting, det er noget af det, jeg har sagt til spillerne i dag, at betydningen af marginaler. Altså, det er klart, at når du spiller 17 kampe i et efterår, 17 Superliga-kampe, og de 15 af dem bliver afgjort på ét mål, eller uafgjort, og kun to af dem er med to måls, en sejr og et nederlag, så er det marginalerne, der afgør det. Det betyder jo, at de små forbedringer altså kan blive helt udslagsgivende for, hvordan foråret det kommer til at forløbe. Det er svært at forbedre sig 10% eller 20%, men 2, 3, 4, 5% kan vi forbedre os det som kollektiv og som enkeltspiller, så kommer vi til at vinde rigtig mange fodboldkampe, når det er så tæt, som det er. Så det er sådan et af mottoerne for foråret, det er, at vi skal jagte selv de marginale forbedringer, vi kan jagte. Så må vi se, hvordan det ender. Ja, tak, Niels. Selv tak.